Selvom vejret er dejligt, har de nye elever på Hærens Sergentskole i Sønderborg bestemt ikke tid til at slikke sol. Tak. Morgen. Det der sker nu, det er, at I skal kvittere for de nøgler, I har fået til jeres værelser, og det foregår ind ad den trappe, lige op til første dør, og så ind til venstre og ind ad en dør derinde. Det er en rigtig god dag her på Hærens Sergentskole i Sønderborg. Nu får vi endelig 100 håbefulde unge sergentelever, så vi får noget at lave igen. Så det er en rigtig god dag for os. Jeg startede værnepligten her for 3 måneder siden, og der var jeg faktisk slet ikke klar over, at jeg skulle ind på sergentskolen. Men efter noget tid, så fik vi muligheden for at komme på sådan en udvælgelsestur. Og der hoppede jeg så til og fandt ud af, at det var måske mit element. Og jeg havde de rette lederegenskaber for følge. Det var fordi, at jeg så op til de sergeanter, som vi havde inde i hesteeskadronen, hvor vi havde nogle utroligt dygtige befalingsmænd. Og så har jeg en af mine allerbedste barndomsvenner, som er sergeant ved DAR. Og han har talt utroligt positivt om det at være sergeant, og det lød som om det var noget for mig. Så ringer I på butiksklokken, så kommer Gert, som er en overkonstabel, der styrer butikken herinde. Jeg glæder mig til det. Er ret spændende at starte et nyt sted. Der er ret mange informationer, lige skal huske det ene eller andet, hvor de forskellige ting er. Jørgensen, Philip. Ja. Efter at være inddelt i 3 hold, skal første deling af sergenteleverne gennemføre en såkaldt core-test, der skal afprøve, om de har den rette styrke i mave og ryg. Core-testen, det er jo en test uden opvarmning, fordi den skal måle jeres her og nu evne til at spænde op. 20 sekunder tilbage. Så er det gået 1 minut. 5 sekunder tilbage. Hold inde. Alle undtagen 2 elever består core-testen. Nu kan jeg se på de her 2 mand, at det bliver ikke noget problem at bestå. Så om 3 uger, så sammen med mig, der er de op til en ny test. Grunden til, at vi kører de samme tests, som Forsvarets værnepligt og rekruttering gør, det er, så vi sikrer os, at de har det niveau, de skal have for at komme igennem den her meget komprimerede uddannelse, de kommer igennem i løbet af det næste halvår. Det alt sin enkelhed går ud på, det er, at vi starter uret. Vi starter alle sammen samlet. Og på 12 minutter, der gælder det så om at løbe tilbagelægge så lang distance som muligt. 2, 1, værsgo! For at bestå en 12-minutters test, skal sergenteleverne passere den orange kejle på sidste og 6. omgang. De skal altså løbe mindst 2550 meter. De klarede den alle sammen, så det var rigtig godt at se. Og der er også nogen, der løb rigtig langt på den her test. Så det har været en klar god ting at se. Det er en fornøjelse for vores side. Du kunne ikke mere, eller hvad? Lidt pinligt, men sådan det er jo. Nummer 2. Bedste mand i første deling blev Mads Lindrup med 3.223 meter. Det var rigtig fedt. Jeg har tit været nummer 2 til løbetesten, og nu kommer jeg så længst, og det var rigtig fedt. Så ved jeg, at jeg har fysisk på plads, og koncentrerer mig mere om måske for alt det faglige lige så meget. Så hvilken en skal vi bruge? Lindrup. Den er over ved Skælderhusen. Super godt, det var knivskarp. Den grundlæggende sergentuddannelse var et halvt år.